her video skal vi se på fordobling og halvering i et eksponentiel vækst. Så lad os sige, antage, at vi har en eksponentiel funktion med en vækstrate på 26%. Det kunne fx være f af x er lige med 3 gange 1,26 i x. Når vi taler om, hvor hurtigt at en eksponentiel vækst vokser, så gør vi det som regel ud fra vækstraten. For den her den vokser med 26% per x-enhed. En anden måde, man kunne se på, det er også, hvor hurtigt fordobler eller halverer den sig. Og her der har vi en begyndelsesværdi på 3, og så kan vi prøve at se på, hvor langt skal vi gå hen på x-aksen, før de her 3 de bliver fordoblet til 6. Der kan vi se, at det er 3. 3 hen plus 3 gange 2. Og hvis vi går 3 mere hen, så bliver y-værdien igen fordoblet. 3 bliver til 6, og 6 bliver til 12. Og så gætter vi på, at hvis vi går 3 mere hen til 6 til 9, så vil 12 blive vokset til 24. Generelt set kunne man sige, at det var sådan set ligegyldigt med, om begyndelsesværdien var 3 eller 30 eller hvad skal vi sige, eller 5. Vi kan se her, hvis vi har 5 på y-aksen her, hvis vi går 3 hen, så er 5 vokset til 10, sådan ungefær. Og her 4 har vi her, 3 mere hen, så er 4 vokset til 8. Så strengt taget skulle vi bare løse ligningen af en eller anden begyndelsesværdi b, skulle stige med 26% x gange, og derefter er fordoblet. Så kan vi forkorte b væk fra ligningen, og løse ligningen på normal vis. Det gør vi jo ved det første. Det er jo en eksponentiel ligning, fordi at nu bekendt x er en eksponent. Vi tager logaritmen, vi tager 10-tals logaritmen på begge sider. Så på venstre siden bruger vi regnereglen for logaritmen til potens. Sådan der, og dividerer med log 1,26. Og det giver cirka 3. Det passer rigtig godt med, at vi skal sige plus 3 gange 2 plus 3 gange 2. Vi siger, at funktionen har en fordoblingskonstant på 3, og skriver det sådan her. Stort T, og så lavt stillet 2. Og den er så 3. Vi kan tage et eksempel her med et radioaktivt stof, som hedder J131. Det henfalder med en fast procentdel per tidsenhed, altså massen, og den falder med 8,1% hver dag, selv på grund af radioaktivt henfald. Det betyder, at vi har en fremskrivningsfaktor på 100% minus 8,1%. Det er 91,9%. Eller decimaltal 0,919. Og hvis vi starter med 100 mg af stoffet, så vil massen efter x dage, skal der stå, være bestemt ved funktionen f af x er lige med 100 gange 0,919 i x. Så hvor lang tid er massen om at halvere sig? Det vil sige her med 100, hvor mange dage går der så, for der er kun 50 mg tilbage. Vi skal løse ligningen f af x er lige med 50, det vil sige den her. Så dividerer vi igennem med 100. Det er en eksponentiel ligning. Tager logaritmen, bruger regnereglen for logaritmen til en potens over på venstre siden, og så dividerer vi med log 0,919, og det giver ca. 8,2. Det vil sige, at det her radioaktive stof har en halveringstid på 8,2 dage. Det vil sige her er grafen tegnet. Efter ca. 8 dage, så er det 100 mg blevet til 50 mg. Efter 8,2 dage mere, sådan cirka, så er de 50 mg blevet til 25 gram. Og det er sådan set ligegyldigt, om vi så havde 60 gram, så vil det stadigvæk blive til 60 mg, det vil sige blive til 30 mg igen på 8,2 dage. Det skriver vi så sådan her. Stort T og så lavt stillet en halv. Det er 8,2. Helt generelt kan man sige, hvis vi antager, at vi har en vilkårlig eksponentiel funktion med forskriften f af x med b gange x og et vilkårligt punkt på grafen, sådan der, vi kalder punktet x-værdi for x0, y-værdien kalder vi for f af x0, den der. Så finder vi så den dobbelte y-værdi. Det vil sige, at vi har f af x0 her. Her har vi så 2 gange f af x0. Og så skal vi så finde ud af, hvor meget skal vi gå hen på x-aksen fra x0, før at den her y-værdi er vokset til den her y-værdi. Vi har den her. Så det her, det er x0 plus det tal, vi skal lægge til her, den absolutte tilvækst, der gør, at y-værdien springer herop, og vi fordobler. Sådan der. Så det kan vi skrive som, at funktionsværdien af x0 plus t2, det er 2 gange den forrige funktionsværdi. Sådan der.
Nu tager vi så isolere fordoblingskonstanten i den ligning. Sådan der. Først så siger vi, at hvis vi indsætter x0 plus t2 i forskriften, så får vi så b gange a opløftet x0 plus t2. Og her, når vi indsætter x0 i forskriften, så får vi b gange a opløftet x0. Sådan der. Og så kan vi jo forkorte med, at først så tager vi og bruger en potensregneregel med, at her, der står, det er nemmest at se, når man kigger på det baglæns, at de her to faktorer her, det er to potenser ganget sammen med samme grundtal a. Og regnereglen er, hvis vi går den her vej, at man så vil gange de to sammen ved at beholde grundtallet a og de to eksponenter sammen. Nu gør vi det bare baglæns. Og her kan vi se, at der er faktorer, der går igen på begge ledere. B står som faktor på begge sider, og a i x0 det står som faktor på begge sider, så dem fjerner vi. Så nu hedder ligningen a opløftet i t2, fordoblingskonstanten er 2. Og vi løser den her ligning, det er en eksponentiel ligning, fordi den ubekendte, som hedder t2, er en eksponent. Vi tager logaritmen på begge sider, vi bruger regnereglen for logaritmen til en potens på venstre siden, og dividerer med log a, så har vi den her formel her. Og den her formel her, med en voksen eksponentiel funktion, kan på fuldstændig analogt vis vises for en aftagende eksponentiel funktion på denne måde, så man kan vise, at halveringskonstanten er log en halv divideret med log a. Sådan der. Fuldstændig samme argument, bortset fra, at nu er den y-værdi, der bliver halveret, og til en halv af det stykke er vi gået hen, sådan så y-værdien bliver halveret. Vi kan lige tage et kort eksempel her til sidst. En størrelse vokser med 15% i sekundet. Hvor lang tid er den om at fordoble sig? Herfra hertil der er sket en fordobling, og herfra hertil der er sket en fordobling, og herfra hertil der er sket en fordobling. Hvor mange sekunder skal der så gå, hvis den vokser med 15% hver gang der går et sekund? Vækstraten er 0,15, så fremskrivningsfaktoren per sekund er a lig med 1,15. Fordoblingskonstanten bliver så, ved at sætte ind i formlen, log 2 divideret med log 1,15. Vi indsætter altså 1,15 på a's plads. Det giver cirka 5. Størrelsen fordobles cirka hver 5. sekund. Så hvis vi har 0 sekunder her, så er det 5 sekunder, 10 sekunder og 15 sekunder rundet op. Og sammenfattende til sidst, fordoblings- og halveringskonstanten for en eksponentiel funktion, fx lig med b gange x, det er altså den absolute tilvækst på x-aksen, det vi skal lægge til, der giver henholdsvis en fordobling og halvering på y-aksen. Formlen for t2 er den her, formlen for t1,5 her. Her illustrerer vi grafisk, hvad fordoblingskonstanten er, og her illustrerer vi grafisk, hvad halveringskonstanten er.